Mit navn er Mads, og jeg er en af stifterne bag Sadea. Hos Sadea hjælper vi i samarbejde med Hørkram fødevarevirksomheder i alle størrelser med at øge fødevarehygiejnen, styrke den grønne profil og spare tid i hverdagen. Men hvordan gør vi så det? Det gør vi igennem vores innovative SafeBrayer desinfektionsløsning, som løser de problemer, mange oplever i hverdagen med de traditionelle metoder med triggerspray og klud, som er en tidskrævende og fysisk hård proces. Vores SafeBrayer-løsning gør det nemt, hurtigt og effektivt at desinficere alle overflader i køkkenmiljøer, herunder borde, udstyr og maskiner. Løsningen tager udgangspunkt i vores innovative sprayer og vores vandbaserede og danskproducerede desinfektionsmiddel All-Des. All-Des er et unikt middel, da det udelukkende består af vand og salt og efterligner kroppens eget immunforsvar. Det betyder, at All-Des både er uden farlig kemi og farmakater, men utrolig effektivt imod de usynlige trusler i hverdagen, som f.eks. norovirus, salmonella og listeria, og desuden er det også effektivt imod skimmelsvamp i f.eks. kølerum. Da All-Des udelukkende består af vand og salt, har vi det også godkendt af Fødevarestyrelsen med ingen krav om efterskyld. Det betyder, at når man har påført det på en fødevarekontaktmateriale, så skal man hverken skylde det efter, og man skal faktisk heller ikke tørre det efter, når man anvender det i kombination med vores innovative sprayer. Vores sprayer er nemlig udviklet, så man påfører All-Des på overfladen, hvorefter det 5-10 minutter efter vil være fordampet. Det gør, at man kan spare op til 80% tid, og så skærer den her klud helt fra. Sprayerne sikrer også, at man kan ramme alle de her svært tilgængelige overflader, der forekommer i køkkenmiljøer, herunder en pålægsmaskine, som er opnår den højeste fødevarehygiejne. Vores 2 Protector sprayer tilfører også All-Des væsken en positiv ladning. Det vil sige, at alt det man sprayer imod, der vil væsken klæbe sig 360 grader. Hvis man f.eks. sprayer på fronten af en ske, så vil All-Des væsken også klæbe sig til bagsiden af skeen. Igennem Hørkram tilbyder vi All-Des som 5 liter refill, som anvendes til at genopfylde vores 3 sprayer. Vi tilbyder også All-Des som trigger sprays, herunder vores 500 ml og vores 1 liters. Så tilbyder vi også vores 3 innovative sprayer. Vi har først og fremmest vores SafeBrayer Just, som er en elektrisk drevet sprayer. Den er super god til de mindre køkkenmiljøer. Så tilbyder vi også vores 2 Protexus elektrostatiske sprayer, hvor vi har vores sprayer her på henholdsvis 1 liter, og så også en med en 8 liters tankkapacitet, hvis man har en større fødevareproduktion. Med en SafeBrayer-løsning kommer I et godt selskab. Løsningen anvendes af mange fødevarevirksomheder, som alle opnår de unikke fordele. Kunne I tænke jer at høre mere om en SafeBrayer-løsning, så kontakt jeres Hørkram-konsulent, og vi kommer selvfølgelig også gerne forbi og give en demonstration af løsningen.